Så. For 3 uger siden begyndte Arne Mølborg som frivillig i Røde Korsets butik på Østerbro i Odense. Det starter med, at jeg står som Moses ved det Røde Hav første dag, og jeg aner ikke, hvad kan du lave? Jamen, jeg kan ikke noget, og dog, jeg kan lære vær. Han trængte nemlig til, at der skulle ske noget. De er målt op senere, kommer der ind og prisansætter dem, så vi kan få dem ind i butikken. Jeg har mange venner, der kommer, og jeg har en god familie, og alt det kører, men det er ikke nok. Jeg har været nede og været med til at bære møbler ind. Arne Mølborg blev faktisk på arbejdsmarkedet, indtil han var 82 år. De kommer ud i butikken. Men så var det også tid til at gå på pension. Og det var jo dejligt, men efter et års tid, så synes jeg, at der skulle ske noget mere. Så var det, hun kom fra kommunen, de kommer, når vi er blevet lidt ældre, en gang imellem og kigger og spørger, hvordan står det til. Og der siger jeg, at altså, jeg søger, men jeg ved ikke rigtig, hvad jeg skal. Nu har det været igennem opvaskeren og blevet sat pris på, og så er den klar til at sætte på hylderne. Han endte så med at være frivillig i butikken. Jeg er lige lidt længere. Og efter 3 uger er han allerede godt tilfreds. Det er klart, at være ny dreng i klassen, det skal der lige gå et par gange, og det er dem, vi er i gang med nu. Men allerede første gang, da jeg kom hjem om aftenen, så sagde jeg, jamen, den er god nok. Så er vi nu til afdelingen med mange glas. Og Arne er bare en af mange ældre mænd, som Odense Kommune i samarbejde med Røde Kors forsøger at aktivere. Skål lige til en tier. Vi har et problem med at få fat i mænd. Det er ligesom, at som gang hørte, at når mænd holder op med arbejde, går de hjem, og kvinder de går ud. Og hvad har vi mere? Vi har en lille vase. For Røde Kors er det dog vigtigt, at de ældre mænd ikke bare ender derhjemme. Altså man siger jo faktisk, at det er farligere at være ensom, end det er at være alkoholiker og ryge. Og det siger jo lidt om, hvad det betyder, at man kommer ud. Det er et lille portionsgas, sentier. Og for Arne har det frivillige arbejde betydet en hel del. For det er tiden på arbejdsmarkedet, der har holdt ham frisk indtil nu. Og sidder dem hernede. Og hvis jeg var stoppet som 62-årig, så havde jeg ikke levet i dag. Det tror jeg ikke på. Jeg har været holdt i gang af mig selv hele vejen igennem. Jeg kører med vognen igen. Og derfor har han også et råd med på vejen til andre ældre mænd, som måske sidder derhjemme og føler sig ensomme. Lad være med at gå efter en hurtig pension, hvis du ikke er så dårlig, du ikke kan. Tro på dig selv og hop ud i en opgave, du aldrig har prøvet, for vi kan klare mere, end vi tror.